alle sammen, og velkommen til Diamantjagten. I dag skal vi filme videre på Diamantjagten. Sidste gang, der fandt vi 8 diamonds. Så nu er vi på en total af 17. 18. 18. 18? Ja, 18. Så fandt vi 9. Ja, det gjorde vi også. Okay, fint nok. Jamen, lad os bare komme videre så. Og vi mangler 12. Shit, skal det sådan? Vi skal lade det svært, synes jeg. Ja, egentlig. Der er faktisk mange... Nej, vi skal bare ud i en cave. Der Ja, her, kom. Hvad fanden blev det af, min ven? Fuck, blev du egentlig af? Ven? Snakker du om? Hvad der? Hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig. Kom, jeg kan ikke se dig. Hold kæft. Og det er jo episode 10 i dag, og det skal jo fejres, eller... Nej, det skal det ikke. Hvordan skal det egentlig det? Det er bare chill. Ui, nej, gå nu væk, de dumme møgdyr. Det sagde hun også i går. Til dig. Gå nu væk, de dumme møgdyr. Sagde hun også har du lort på styret med de der skeletter der? Ja, de er døde. Ja, de er døde. Skal vi begrave dem? Nej. Jo, skal lige grave en lille grav. Nej! Jo. Nej! Vi skal. Den her episode skal vi ikke begrave dem? Skal vi begrave dem? Oh shit! Fuck, det så godt ud, fordi du stod bare og kiggede der. Det var ligesom sådan en rigtig god film. Nej! Hvordan døde jeg ikke der? Ja. Hvordan? What? Jeg stod heroppe, Magnus, og så stod jeg bare, de stod lige og kiggede på mig. What the fuck? Det er det, jeg siger, de går efter den, der lugter. Hey, den spawner ting. Ja, den skal væk da. Den kan ikke, de kan ikke spawne, fordi det er... Nej, lige meget, den skal bare væk. Fordi det er... Væk med lortet. Easy difficulty. Har vi været her? Nej. Nej, vel? Nej. Nej, der er rigtig heller ikke. Vi graver lige rundt om det. Ja, jeg skulle lige sige. Jamen, det kunne egentlig være fedt, hvis vi blev... Nej, det kunne det ikke. Vi skal lige have lidt flere episoder, så før det er sådan... så er vi done. Måske bliver vi done. Who fuck knows, man. Måske finder vi en motherload. Motherload? What the fuck? Kender du ikke udtrykket motherload? Kom herover, Magnus, så mine videre. Jo, det kender jeg. Ja. Nej, mig dum, nej. Nej. Nej, what does it mean? Kom, skal der. Skal vi derind af? Det. Ja, du miner. Jeg har ikke lyst. Nej, skal vi ikke lave sådan en dobbeltgang, så ser det fucking... Nej, det skal vi ikke, for vi kommer ikke tilbage her. Okay. Okay, så er du torch-sætter ting. Jeg har ikke nogen torches. Det skal vi sgu da lige have lavet til at vinde. Vinde. Det er der sådan, what the fuck? det er der sådan en af vores lærere, der hele tiden siger. Jeg tror det er derfor, jeg har det. This is gonna take forever. Det er sådan nogle små mini-dealer. Torches. Kom så. Sådan små mini-dealer. Det er sådan en brun dildo med sådan noget gult og lilla, eller gult og rødt på. Undskyld. Nej, det var ikke noget. Jeg skal fandme ikke være din bitch. What? Skal du ikke? Skal du ikke? Jo. Ved du hvad jeg elsker ved mig? Ved du hvad jeg elsker ved mig? At vi har et handicap i krigen. Nej. At vi har et mega awesome grin. Ja, lad os kalde det det. Yep. Jeg prøver at grave op.
så dør vi. Okay. Det skal sgu prøves. Sådan mega emo. Fuck, jeg gad godt prøve at se, hvordan det er, når man dør. Det er jo ikke sjovt. Nej, det skulle heller ikke være Nu sjovt. opfordrer du bare vores viewers til at være emo. Ja, gør ligesom Emil. Det er meget let, tror jeg. Jeg ved det ikke. Nå nej, Emil. Nå nej. Glem det. Jeg har fundet øjen, Kasper. Kasper, jeg har fundet øjen. Hold nu kæft. Hvorfor du fucking derned? Hey, jeg fandt en cave. Det er det, jeg siger. Du skal fandme finde... Hey! Wow, chip. Slap af, mand. Silverfish. Der er sådan nogle sølvfisk. Hvad sker der? Nej. De dræber mig, de små mørke dyr. Det var mig her længere. Hey, Diamond Snake. Hey, vi har været her før. Og vi har ikke. Jo, hvorfor er der en torch der? Har vi det? Hvorfor er der en torch lige der? Det tror jeg altså ikke, vi har. Der er bare sådan en random torch lige pludselig. Bare sådan lige pludselig. Nej, men vi har været her før. Det kan jeg godt huske. Det var vist... Nej, det kan jeg ikke huske. Det var vist... Tror du overhovedet, det er os, der har været her? Ej, jeg tror fandme ikke, vi er gået så langt væk, at vi har... Nej, vel? Nej. Tror du, der skulle der andre, der spiller på din server, er det ikke? Jo, den er åben 24/3. Ja. Mandag, tirsdag og onsdag. Hey, kom ned her. Nej. Vi har været... Nå, det er der, vi kom fra. Ja, Kasper. Jeg tror, vi skal op her. Ja, det tænkte jeg også lige. Vi svømmer sgu da bare. Svømme. I can breathe. I can't breathe. But I can't. Nej. Hey, jeg har fundet noget. Men altså, hvis der allerede er nogen, der har været her, så er chancerne for Diamonds minimale. Nogen, der har været her. Hvad skulle det være? Så nogle Minecraft-players, der har hacket. Måske det er også fra et andet tidspunkt. Wow. For lang tid siden, for Nej, eksempel. det tror jeg sgu ikke. Så har det været i... What? Har du smurt dagen i lort? Den gik efter dig. Ja, det kan jeg godt huske, at vi fandt diamonds hernede. Nede ved sådan en... Du kan 5 år huske alting. Nej, det gør vi ikke. Hey, jeg tror vi har boet... Nej, det har vi ikke. Hey, skal vi ikke stoppe med at filme? Nej, jeg har husket timer. Hvor længe har vi filmet? Er vi her igen? Kasper, jeg bliver knippet af en... Jeg er forvirret. et skelet, der vil lave børneporno med mig. Nej, teenage-porno. Jeg sagde ikke børneporno. Wow! Du gik ind i vejen. Det var ikke fordi jeg slog efter dig. Skal vi prøve at gå hernede af? Diamonds. Nej. Jeg synes, vi skal gå sådan her. Nå, jeg bare har gravet random egentlig. Nej, jeg synes bare, du skal grave ind her. Jonas i går! Hvad siger du til, at vi går lidt højere op? Fordi så... Nej, det er vist sådan lige cave-niveau, det her. Det er fint nok her. Skal lige se, hvor meget timer den siger. Den siger sgu lige præcis. What? 5 minutter nu? Jeg tror fandme Minecraft er et kedeligt spil. Tiden går fucking langsomt. Lige nu er det. Jesus Christ, man, jeg keder mig. Ja, det kunne være dejligt, hvis jeg lige kom hen til en cave sådan... Diamonds. Agtigt, ja. Hvis vi bare finder én diamond. Bare finder en diamond. Hvad så? Så er man glad. Nå, ja. Så kommer den der liderlige fornemmelse. Horny. Så har jeg
Nej, du skal lige sætte en torch, før du dækker det til. Jamen, så dæk det til. Hvis det er det, du vil, så dæk det der til for helvede. Det går vist ikke helt væk. Ja. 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 Hvad fanden, der er et eller andet lort hernede. Knøb. Faktisk er grimt ud, når man sætter en torch her. Ja. Ser hun også i går? Jo. Ja, nemlig. Nå. Jeg skal sgu have en af det. Jeg tror, når vi når 30 diamonds, så siger du, skal vi ikke sætte op til en stack? Ej, det siger jeg godt nok ikke. Jeg tror, hvad du siger. Tror du? Ej, men det bliver sådan lidt kedeligt, hvis diamantjacken bare sådan... Slut. Ja, så laver vi bare en sæson 2. Nej. Så skal vi... Som hedder Emeraldjagten. Det bliver fandme for kedeligt. Så går der 100 år mellem ferier. Skal vi ikke lave noget, der hedder jordjagten? Så skal vi bare finde jord. Like den her video, hvis I vil have, at vi laver jordjagten. Vi må... 7000 likes. Vi må ikke bruge skovle. Hey, kan du ikke lige dræbe mig egentlig? Nej. Jamen, det er så uhyggeligt at gå rundt med et liv. Nej. Ej, det er sgu ikke det. Nej. Ja. Og jeg sidder her med en dejlig extra energy drink, og den er tom. Så det er der ikke rigtig noget ved. Du stinker. Ja, det er derfor creepersne og zombierne og skeletterne og skeletterne og sådan noget. De har det til fælles, at de går hen til mig. De kan lige lugten af dårligt. Fortæl en godnat-historie. Hvorfor kan jeg høre flagermuser? Flamermouse. Ved du hvad jeg lavede i går? Så med underbukserne på hovedet, og så sad jeg ellers bare og hørt heavy metal, metal. Fuck, du er en saver. Ej, det gør jeg egentlig ikke. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg lavede i går. Tung metal, det sucks. Tung metal? Ja, nej, det kan jeg godt forstå. Det er 5 måneder for i hovedet, da. Og musikken også. Hvad? Musik? Gør det? Ja, tung metal. I was killed by somebody. P. Mellemrum. X. K. A. P. Hvad kommer så, Kasper? Ja. X. Hallo, jeg tog din Iron Det er bare helt i orden. Der har sgu ikke noget med det. Nej, det er helt fint mig. Hey, har du set her? Smukt. Jo. Hey, smart. Smaragd. Nej, har du det også på dansk? Det tror jeg faktisk ikke engang, jeg har. Det har jeg ikke. Jeg har den Yeah. på engelsk. Jeg sagde bare smaragd, bare for sjov. Ja. TP lige til mig. Motherfucker. Det er vist lige lidt snyd. Ja. Okay. Det er det ikke. Fuck, jeg kan ikke finde dig. Nå, vi skal stoppe nu også, men jeg skal ikke finde dig, så teleporter mig lige til dig, okay? Er du klar på det? Ja. Tak fordi I så med, folkens. Husk at like, comments og subscribe. Det er en mad. Kan du komme lige den her vej? Vi har ikke været her.
Okay. Vi bygger lige en lille... Du skulle da flytte det der. Men ja, vi bygger lige et lille... Nej, det gør vi ikke, fordi vi flyver direkte videre. Vi skal slet ikke bygge et hus. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Nej. Kom her, gider slet vi ikke bygger et mere, hus. Ej, du er så trist Nej, i hovedet. det er virkelig kedeligt. Det er et fandme flot hus. Kan du lave en madpakke til mig? Fuck dig. Men ja, i hvert fald husk at comment, rape og subscribe. Ja, moin. Nej, du skal sige det sådan lidt mere afslappet, Kasper. Moin. Nej.